Her på billedet ser vi en stjerne, der dør. En stjerne dør, når brint og helium brænder op i stjernens kerne. Disse to stoffer udgør omkring 20% af en stjernes masse. En stjernes levetid kommer meget an på dens masse. Her på billedet ser vi en hvid dværg, som er en død stjerne. Jo tungere stjerne, desto mere varme og lysstyrke, hvilket betyder, at den vil bruge sit brændstof hurtigere. Her på billedet ser vi en supernova, som er en stjerne, der eksploderer, når den dør. De største stjerner, omkring 100 gange så tunge som solen, vil bruge sit brændstof på få millioner af år, mens de mindste, omkring 10% af solens masse, med deres mere sparsommelige brændstofforbrug, kan skinne om end svagt i flere trillioner år. Her på billedet ser vi en togsky. Det er inde i togskyer, at stjerner bliver dannet. I universet findes der togskyer, som er ansamlinger af gas og støv. Disse togskyer er ujævne, det vil sige, at der er mere masse nogle steder, end der er andre steder i skyen. Her på billedet ser vi endnu en togsky. På grund af massetiltrækningskraften vil de tungeste dele, altså de steder, hvor der er mest masse, tiltrække mindre tunge dele og klumpe sammen i nogle områder, som kaldes globuler. Her på billedet ser vi en globul, som er en sammenslutning af klumperne for togskyerne ude i universet. Tiltrækningen fortsætter, og i takt med det stiger trykket og temperaturen i klumperne. Inde i skyen begynder protostjerner at udvikle sig. De er ofte svære at observere, fordi de befinder sig så dybt inde i skyen, og det er sådan, at stjernerne bliver dannet. Her ser vi et billede af, hvad der sker inde i en stjerne. 2 hydrogenceller slår sig sammen, som udløser energi og danner lys. I en stjernes indre foregår kernereaktioner, hvor atomkernerne smeltes sammen og frigiver energi. Det er den energi, som er kilden til stjernens lys og varme gennem milliarder år. Her ser vi et billede af vores sol. Varmen på stjerner fortæller os, hvor varme deres overflader er. De røde stjerner er de koldeste. De er ca. 3000 grader varme. De blå er de varmeste og er omkring 20.000 grader, og de hvidgule er midt imellem og omkring 6.000 grader. Vores sol er en af de hvidgule. Her ser vi et billede af VY Canis Majoris. Billedet er taget af Hubble-teleskopet. VY Canis Majoris er en rød hypergigant og den største kendte stjerne i universet, og hermed også i vores galakse. Giganten har en diameter på 2.932.000.000 kilometer. Den er cirka 1 milliard gange større end solen, og den er 4.900 lysår fra jorden, og kan dermed ikke ses med det blotte øje. Her på billedet ser vi vores sol i forhold til Canis Majoris. Vi kan se nede i venstre hjørne, at solen kun er en lille prik i forhold til Canis Majoris.